Ja, nu vil vi gerne til vores resultater, og lige her har vi nogle formålinger, før vi gik i gang. Vi målte herinde i lokalet, er der en konstant baggrundsstråling på 30 megawatt per kvadratmeter. Det vil altså sige, at der altid er den her stråling. Og så målte vi i tændt model, hvor det var, at den her den udledte 2450 megawatt per kvadratmeter i en bestemt afstand. Og så kan vi ligesom sige, at fra alle vores resultater bliver der nødt til at blive taget den her baggrundsstråling væk, fordi at den er ligesom en konstant. Så det vil sige, at vores resultat bliver så kommet ned på 2420 megawatt per kvadratmeter, som lampen udsat. Først, der har vi taget en glasbøtte. Den udsender, den har vi målt til at skulle udsende 5300 megawatt, eller det er i hvert fald det, der er kommet ind i sensoren her. Men det er jo ligesom lidt mærkeligt, når det er, at den her maskine her, den kun udsætte 2420. Så vi gik ud fra, at den her linse, eller det her glas, det må simpelthen virke som en linse, som der forstyrker lyset og koncentrerer det ind mod den her sender. Og vi havde også mål fra en lille glasplade, hvor vi så fandt ud af, at en lille glasplade, den stopper lyset indtil 1920 megawatt per kvadratmeter. Så har vi taget det her UV-filter, og det bremsede simpelthen al stråling, der kom fra den her lampe, og så fik vi så baggrundsstråling tilbage, det vil sige 30 megawatt per kvadratmeter. Så har vi det her par solbriller. Det har et polariseringsfilter, og den kom helt ned på 130 megawatt per kvadratmeter. Så har vi den her glasplade, og på den har vi smurt forskellige solfaktorer på. Faktor 10, faktor 15, faktor 20 og faktor 30. Og fra faktor 10, der har vi den her 500 megawatt per kvadratmeter. Og på 15 har vi 420 megawatt per kvadratmeter, og for 20 har vi 940 megawatt per kvadratmeter. Hvilket er ret underligt, men vi går ud fra, at det må være, det kan have noget at gøre med, at vi måske ikke har haft et lige så tykt lag på alle, og selvfølgelig også, at solcremen kan have været for gammel og gjort, at den ikke virker så godt. Og så har vi til sidst faktor 30, hvor det er, at vi ligesom har fundet ud af, at den virker rigtig godt, og den kommer helt ned på 250 megawatt per kvadratmeter. Så har vi en hånd, et legeme. Den stoppede fuldstændig bestrålingen og gjorde så, at der kun var baggrundsstråling tilbage. Så har vi den her plastikbøtte, og den måling fik vi kommet ud som 1950 megawatt per kvadratmeter. Så har vi et lille stykke papir. Det stoppede strålingen ganske godt, helt ned til 210 kvadratmeter per meter. Nej, megawatt per kvadratmeter. Så har vi det her glas, hvor vi prøver at tjekke omkring, om vand forstærket eller gjorde fortyndet eller gjorde strålingen dårligere. Og der først satte vi glasset ind foran og målte vi til, at den skulle modtage 1680 megawatt per kvadratmeter. Og så satte vi så det her vand ind i glasset, og så satte det ind foran, og så kom vi så helt op på en måling på 6600 megawatt per kvadratmeter. Og det er selvfølgelig ikke helt pålideligt, fordi at der kan ikke rigtig komme mere energi, bare fordi du sætter vand ind, med mindre at der bliver koncentreret noget. Og derfor går vi ud fra, at vandet det må simpelthen have fungeret også som en linse, og gjort, at der er kommet mere stråling i.